Goddag og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til Fra Frygt til Kærlighed. Men hvad så? Glæder I jer til, at I skal afsted om lidt? Og du, hvordan sov du? Jeg sov faktisk også ret godt. Der var sådan et tidspunkt, sådan, jeg tror det har været sådan 4 eller sådan noget om morgenen, hvor jeg vågnede. Men så var jeg sådan, at jeg orker ikke og sådan vågnede, og så lagde jeg mig bare til at sove igen. Selvom jeg lige kom til at tænke på, du ved godt, du skal til USA i dag, ikke? Men jeg var sådan, det er en ret fuck it. Tanke. Jeg vil starte med at komme med en rigtig god nyhed. Miranda, som var med i allerførste afsnit af Frygt til Kærlighed, hende der havde lidt svært ved at komme i gang med sin uddannelsesplan. Hun fik jobbet ude i lufthavnen, og der arbejder hun nu, samtidig med at hun også søger en masse andre jobs, som er lidt mere studierelevante. Så tillykke til Miranda. Thumbs up. Og så er det jo i dag, at vi har sidste afsnit med Anna, før jeg sender live sammen med den coach, som har hjulpet Anna. Og i dag der skal vi se, om Anna hun stadig er angstfri, selvom hun skal ud og flyve, som er noget af det aller værste, Anna hun overhovedet kan komme i tanke om. Så kom med! Ready to go. We're going to Florida. Kys mig på kælden. Nej, du kan kysse mig på kælden. Hendes humør har simpelthen været bedre. Hun har ikke været negativt ladet. Hun har haft ja-hatten på. Jeg vågnede i morges, og så var jeg sådan, fuck yes. Og så var jeg sådan, okay, getting ready for anxiety, og det kom bare aldrig. Og så spiste jeg 2 små donuts, og så gik det bare godt derfra. Anna har hele tiden været sindssygt nervøs for, om hun ville få angst. Men, jeg tror, fordi jeg kunne. Men nu er hun allerede på vej derude, og angsten, den er ikke kommet. Nej, nu skal vi tænke på det. Ja, er du cool? Ja. Jeg har faktisk ikke haft noget angst hele tiden dagen. Du skal også have væk. Så er der ikke noget med mig. Det virker som om, der er nogle andre ting, der fylder lidt mere i Anders hoved end angst. Prøv at sætte sig her. Makeup. Masser af makeup. Det er fordi, jeg er sådan virkelig makeup obsessed, ikke? Og man kan bare få sådan det hele USA. Og deres Sephora er meget bedre end Danmarks. Anastasia Beverly Hills Brow Wiz, og jeg skal have nogle af hendes øjenskygger. Og nogle af deres liquid lipsticks. Ja. Yeah. Hvad med det der glow kit? Det tror jeg også, jeg skal have. Glow kit, hvad er det? Hvad er det? Nu er vi ude i lufthavnen, og vi nærmer os den flyafgang, som er det, som Anna har frygtet allermest. Hvad så? Hvad er stemningen? Den er god. Der er lidt sommerfugle, men de er gode. Oh, der er bare sidder lige. Okay. Føles godt. Og jeg tror måske også, det er fordi, jeg er sulten nu. Det er sådan det, jeg rigtig kan føle. Men du er ikke bange så? Ikke rigtigt. Og jeg tror, hvis jeg bliver bange, så tror jeg, at det er sådan... Så det er i hvert fald ikke nu. Jeg tror faktisk, at sådan, hvis jeg sådan rigtig faktisk begynder at blive bange, så det er nok kun der, når jeg sådan virkelig begynder sådan, okay, nu er det nu. Men lige nu, der er sådan, jeg ret relaxed. Okay, det virker som om, at Anna stadigvæk har en lille frygt for at få angst, når hun kommer op. Som vi jo nærmer os med hastigt. Hej, I har det i pose, altså. Ja, vi har... skal I tage det frem, men I rykker med sikkerhed. Okay, ha' en god tur. Tak. Det eneste, som jeg kan mærke lige nu, det er sult. Og jeg er også sådan lidt svag, så jeg ryster en lille smule. Altså sådan, ikke sådan ryste, fordi jeg har angst for noget, bare fordi jeg er sulten. Så jeg vil rigtig gerne have noget at spise snart. Anna fik heldigvis noget at spise. Og endnu mere heldig, så var det ikke angsten, der overtog efter sulten slap. Oh my god. Ingen angst. Du forstår det ikke? Jeg gør lige det her hurtigt, fordi at, der er der allerede blevet filmet, og jeg ved ikke, hvornår jeg skal slukke min telefon og sådan noget, men specielt til dig, Carla Mikkelborg. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvor den angst blev af. Den er sådan pis væk. A case for the FBI. Bam. We don't know. We don't know. We don't know what happened. Where did it go? Yeah, but bye bye. Altså, det er virkelig vildt, synes jeg, fordi Anna, hun har haft angst hele sit liv. Og efter bare én session sammen med Annette, så er hun altså blevet helbredt, eller hvad man kan sige, for angst. Og det er jo ikke alle tilfælde, hvor det går så nemt, og nogle gange så skal man også lige finde det rigtige match osv. Men jeg tænker, at hvis du har nogle spørgsmål, så stil dem endelig i kommentarfeltet herunder. Svar af coachen Annette og jeg på tirsdag i et livestream her på YouTube på alle de spørgsmål, som jeg har fået. Og jeg åbner også for mit Snapchat og afspiller de video. Jeg kan bedst lide video, så I må gerne sætte videoklip. Spørgsmål løbende undervejs. Og ja, tusind tak til Anna, fordi hun delte sin fantastiske historie, og jeg ønsker hende alt held og lykke fremover.
I må have det fuldstændig fantastisk, og vi ses jo allerede faktisk på lørdag. Så der er masser af gode videoer. I må bare glæde jer, og vi ses, og have det fuldstændig fantastisk. Husk, jeg elsker mig selv, og giver slip i behovet for at sammenligne mig selv med andre.